Personligt handlede det om at finde ro op i hovedet. Det var mit allerstørste mål, at finde den formel på, hvad man kan nyde og spille håndbold. Uanset hvor meget pres, der jo er på mig som håndboldspiller. Ginso, that is an absolute cracker. Jeg tror, jeg valgte Berlin, på grund af, at jeg havde brug for at komme lidt længere væk, end bare lige til den normale destination for en typisk dansker, som tager til Nordtyskland. Så havde jeg brug for at komme lidt længere væk og komme ned til en by, hvor jeg kunne være anonym, hvor jeg bare kunne være mig selv og leve et liv, hvor jeg kunne finde lidt ro op i mit hoved, som jeg havde brug for efter min karriere gik ret hurtigt i Danmark. Så derfor valgte jeg Berlin. Altså fra kamp nummer 1 og fra træning nummer 1, der kunne man bare se, at Mathias var noget specielt. Den her signing af Mathias Gidsel, som er kommet til Füchse Berlin, har gjort, at de endelig har fået den her verdensstjernespiller, som har gjort, at klubben kunne tage det sidste skridt op og kæmpe om mesterskabet. Vi har et hold, der kan slå alle hold i Champions League. Men det er også en svær turnering. Men vi har noget ualmindeligt godt kvalitet på det her hold, og vi ved, at vi kan slå alle. Men nogle gange er det også dagen, der afhænger, om man lige vinder. Jeg har jo de to stolte erhverv. En ting er, at jeg er håndboldspiller, og en anden ting er også, at jeg er DJ både her i Füchse Berlin, men også på landsholdet. Og jeg fik jo rollen på landsholdet, fordi nogle af de lidt ældre mente, at jeg skulle have noget ansvar, men de ville helst ikke give mig noget ansvar, der var vigtigt. Så de endte med at give mig den her DJ-rolle, hvor jeg skulle være DJ og sørge for musikboksen med og playlisten, og han downloadet og så spille musik hele tiden. Så DJ'en har jo en kæmpe rolle jo, fordi at man får ikke ros for alt det gode musik, man spiller, men man får rigtig meget kritik for den dårlige sang, der lige kommer en gang imellem. Hi, I'm Leia. Mathias, thanks for having me. So I'm really looking forward to learn how to be a DJ. What kind of music do you play when you're like warming up or? It's a little bit split because normally I'm a type I don't need to be like really high before a game, really trying to get adrenaline pumping. So I'm really more the calm guy, just trying to go out and have fun. But as a DJ, and I'm really trying to take it serious, my job as DJ on the teams, then you of course have to find a balance between having some music. People can get a little bit more, now we have to go in war, but also the other guys would just want to relax a little bit. So I'm a little bit trying to find this balance, having a little bit hard music, and then also this maybe a little softer music for the guys. Then we go a little bit down in mood, slowing down, then like this. I want people. Yeah, this is more like techno. But yeah. Now I found this switch. Yeah. Master volume. Master volume. This is more hardcore. This one. This is more my style. You know, there's also a little bit more music. I wasn't sure what your style was, so I thought I picked like quite different stuff. So now listen to this. Yeah. Careful. Oh yeah, speed. I'll tell you the first. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Perfect. Just have to believe in it. They don't see it. They don't listen to it.
Can't do it better. Bye, Berlin. Vi har kampdag mod Paris. Champions League-kamp. Egentlig lidt vigtigere. Hvis vi skal gøre sådan en forhåbentlig i Champions League, så skal vi nok vinde i dag. Jeg forventer hvis ikke helt udsolgt, så er jeg tæt på udsolgt. Arena, jeg forventer, at det bliver en hård kamp. Vi har bøvlet lidt på det seneste med skader og sygdomme og sådan noget, så vi er måske ikke sådan helt på forhånd sådan helt klar til kampen, men nu må vi se. Altså, vi plejer at have en rigtig god følelse her i Berlin, og vi er svært at slå. Så nu må vi lige se, hvordan vi kan spille op mod Paris. Ja, det er klart, Paris er jo en af de største klubber i verden, og sådan rent historisk set, så er det jo en enormt stor klub. Og der vil vi jo også rigtig gerne kunne måle os med Paris. Så for os er Paris herhjemme i Berlin en af de vigtigste kampe i sæsonen. Også for ikke bare at sende et statement over for os selv, men sende et statement til alle, at vi er altså kommet for at komme i Final Four. Jamen det er endelig at kunne præsentere en så stærk en modstander som Paris på hjemmebane igen. Betyder virkelig meget. Når man går den lidt lange vej fra parkeringspladsen ned til omklædningsrummet, så kan du mærke, at det summer lidt, når du kan mærke, at det er egentlig stor kamp. Nogle gange så forvandler du dig til sådan et helt andet menneske, når du retter ind på den der bane der. Det er opslugt af adrenalin og eufori. Man skal kunne lige at gå ind i en hal, hvor der sidder 10.000 mennesker, der er mod en. Eller for den sags skyld. Det skal man kunne kapere, og man skal kunne trives i det, og det gør Mathias. Til at spille foran små 10.000 mennesker i sådan en stor kamp mod nogle af de allerbedste i sporten. Det er som om, det er en rigtig god cocktail til ikke at få forsovet efter kampen. Counter-attack opportunity here now. Giesel to give Berlin a 4-2 lead. Omar has a bit of space, sidearm shot again, through the legs again, and PSG with 4 in a row take the lead. Moves it back out to Giesel. Giesel from long range. Giesel plays it off. Good finish. 4 seconds left to play. Long range shot. Oh, it's fired right through the heart of the defense. That's one way to finish what has been one hell of a first half. And it's Giesel on the counter, and that brings Berlin level. And Mathieu Grabil on the break puts it away for a 3-goal lead for PSG. Matthias Giesel isn't giving up this one. Prandi, pure power. Elohim Prandi again. Oh, scorcher. 2 goals in quick succession. Giesel looking for the quick response, and he finds it. Still a chance here for Berlin. Can Giesel come up with the goods? Lichtlein, he's through. Oh, well saved, Yannick Grain. PSG may just have this one wrapped up. An extraordinary game of attacking handball for both sides, I have to say. Both teams really gave it their all. Jeg tror klart, at den her kamp mod Paris, det var en resultatmæssigt en skuffelse. Det var tæt.
Jamen, jeg tror på, at vi har så meget kvalitet. Jeg tænker ikke, at vi er sjovt hold at møde over 2 kampe, 2 knockout-kamp. Når alle er der, så har vi et fantastisk hold med en masse kvalitet og spiller enormt god håndbold. Vi venter. Vi venter til vores chance kommer. Rejsen dertil er lang, og måske kommer den aldrig hen til Final Destination i Køln. Rejsen, kampen om at komme derhen, den er hård, og den er for de meget få. Og selvfølgelig ønsker man at blive en del af den gruppe, der får lov til at opleve det.